Før jul der kunne de stort set ikke tabe Başakşehir her, men her efter jul der er det altså svært ved at vinde på udebane 5 kampe uden sejr til Başakşehir. Nu skal de så til Osmanlıspor, og de er jo faldet lidt efter i ligaen. De førte jo ligaen på et tidspunkt i efteråret, men nu er de sådan faldet lidt ud af, i hvert fald i jagten og mesterskabet. Kan de komme tilbage på sporet her mod Osmanlıspor? Uha, det er en svær en. Başakşehir her har jo ikke vundet, som du selv siger, de seneste 5 udebanekampe. Til gengæld er det også en meget, meget vigtig kamp for dem på baggrund af, at de skal følge med Beşiktaş, som der ligger nummer 1. Ja, de møder Osmanlıspor, som henter størstedelen af deres point på udebane, og Osmanlıspor er på hjemmebane den her gang her. Så, men de har også tabt deres seneste 3 hjemmebanekampe. Og så er det det hold, Osmanlıspor i ligaen, som der har spillet flest uger, gjort 8 stykker. Så jeg tror, jeg spiller et kryds ved halvleg, fordi at det er en vigtig kamp, og det bliver en taktisk forestilling i første halvleg, men så bliver der åbnet op i anden halvleg, fordi begge hold skal have point. Hvad siger du, ja? Osmanlıspor har været ude at spille Europa League torsdag aften. En sandsynligvis hård kamp mod Olympiakos, hvor de efter den første kamp har god mulighed for at gå videre, i hvert fald i talende stund. Nu ved jeg jo ikke, hvordan kampen er ind, men de har brugt kræfter på den kamp i hvert fald. Gæsterne de kommer og ved, at der ligger et topbrag om mandagen mellem tabellens nummer 1 og 3, hvor de kan profitere på pointtab til de to parter der med en sejr her. De kommer tilbage på sporet. Med en sejr? Total. Jeg har med på det der rent total. Jeg tror også, det her bliver vendepunktet for Başakşehir, i hvert fald i deres udebane, så jeg siger, og får en sejr mod Osmanlıspor.